Hej. Jeg havde egentlig besluttet mig for, at jeg ville stoppe, måske ikke helt med at købe bøger, men forsøge at lade være med at købe så mange bøger, fordi jeg har så mange bøger, jeg ikke har læst, og som jeg rigtig gerne vil læse. Og de står bare og venter på mig, så jeg tænkte, at jeg vil prøve at få læst dem, før jeg købte alt for mange flere bøger. Men det er jo svært at lade være, så jeg har købt nogle stykker, selvom at jeg synes egentlig, det har virket ret godt. Jeg har i hvert fald fået læst rigtig mange af de bøger, der har stået på mine hylder længe, og det har været rigtig fedt, for også fordi jeg kan godt blive lidt stresset af, at de bare står der uden at jeg får læst dem. Jeg har alligevel fået købt en lille stak bøger, som jeg vil vise jer i den her video. Jeg starter med den mest grafiske tredje bind af Walking Dead-serien. Jeg har først lige begyndt at læse den her serie, fordi jeg er en stor fan af tv-serien. Og så tænker jeg, at det kunne være sjovt at prøve at læse de her comics. Det her, det er, ja, som sagt, det tredje bind, og det er der, hvor de er nået til fængslet. Og jeg synes faktisk, at den her var rigtig, jeg har læst den var rigtig god i forhold til de to forrige, der også var spændende, men som var sådan lidt mere, der var lidt for mange mennesker, der blev præsenteret, og det var lidt svært at finde rundt i. Så jeg skal helt klart have det næste på et tidspunkt. Det er bare, i forhold til hvor mange der er af de her, så er det en lille smule dyrt, synes jeg. Også fordi man kan jo læse sådan en her på en time. Der er jo ikke så meget tekst i. Jeg synes bare, det er interessant, at de har adopteret en tegneserie til en tv-serie. Det tror jeg ikke rigtig, man har set før. Det ved jeg ikke, det kan godt være. Så ved jeg det i hvert fald ikke. Sammen med den, der købte jeg A Universe from Nothing af Lawrence M. Krauss. Og jeg købte faktisk sammen med den her bog af Richard Dawkins, The God Delusion, som en lille form for kombination mellem de her to, efter jeg har set den dokumentarfilm, der hedder The Unbelievers, hvor at Richard Dawkins og Lawrence Krauss, de rejser rundt for at ligesom udbrede budskab om, at det ikke giver mening at være religiøs, fordi vi har så meget så mange videnskabelige beviser omkring universet. Og jeg synes, det var interessant med de her to, fordi at Lawrence er fysiker, og Richard Dawkins er biolog. Så de giver ligesom lidt to forskellige udlægninger, og kan ligesom komplementere hinanden rigtig godt. Og så er de bare virkelig sjove og underholdende. Jeg er i gang med den her. Jeg tænkte, jeg vil læse fysikernes først, selvom at Richard Dawkins måske er lidt mere let tilgængelig, i hvert fald i den her, fordi det netop er The God Delusion, og ikke, altså selvfølgelig så er den videnskabelig, men den er ikke så videnskabelig som den her, som er meget, den er lidt udfordrende, vil jeg gerne indrømme. Men der er til gengæld billeder i, og det kan jo være rart nok. Der er i hvert fald nogle af tingene, hvor jeg tænker, wow. Men han er rigtig god til at formidle det. Og så ja, jeg valgte fysikernes bog først, fordi min far er fysiker, og jeg tror måske alligevel, at der er nogle af de her ting, som jeg kan genkende. Så jeg tænkte, at det var ligesom det oplagte sted at starte. Men jeg glæder mig rigtig meget til at læse den her, fordi den er mere målrettet er mod ligesom det, som dokumentarfilmen også handler om. Hvorimod at den her, det handler jo om universet, og hvordan universet opstod. Hvor, ja, som sagt, den er ligesom lidt mere rettet mod diskussionen om religion versus videnskab. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse den, og jeg har hørt, at det skulle være virkelig spændende. Og at man åbenbart efter at have læst den ikke kan finde en undskyldning for at være religiøs. Men nu må vi se. Jeg er jo ikke selv religiøs, så jeg synes bare, det er spændende at udfordre den diskussion, der er. Ja. Det var de 3 første. Så har jeg 3 mere. Jeg har købt den her Patrick Süskind parfume, og jeg har ikke læst den før, men den har stået på min liste i virkelig lang tid. Jeg har godt nok set filmen, og jeg synes faktisk ikke, at filmen var så god. Men det siger jo ikke nødvendigvis noget om bogen.
og det er jo tit, at jeg i hvert fald bedre kan lide bogen end filmen. Så nu må vi se. Jeg tror i hvert fald, det bliver lidt spændende. Så for, hvad var det, for en måneds tid siden, der var jeg i København, og der tænkte jeg, der var jeg på ferie, så der måtte jeg godt købe en bog med hjem. Og jeg endte med at købe Grimm Tales for Young and Old af Philip Pullman. Og jeg læste en del af Philip Pullman, da jeg var yngre. Jeg kunne rigtig, rigtig godt lide ham, men jeg har ikke rigtig fået læst noget siden. Men jeg synes stadigvæk, at der er mange, der taler rigtig positivt om ham. Og så i forbindelse med, at jeg har set den tv-serie, der hedder Grimm, der ligesom er en form for nyfortolkning af Grimms eventyr, så bliver jeg faktisk ret interesseret i at læse nogle af de her eventyr. Fordi der er så mange, man ikke kender. Men ja, det her det er jo også en form for refortælling eller fortolkning af Grimm-brødrenes eventyr. Så jeg ved ligesom ikke, hvor tæt jeg kommer på den rigtige, men jeg synes, det kunne være lidt spændende at se. Jeg kan forestille mig, at den er meget mørk og dyster. Den sidste bog har jeg købt med en god undskyldning, fordi det er en bog, vi skal læse i min læseklub. Og det er Stardust. Og jeg har købt den her ekstremt smukke version, fordi at jeg har oprettet sådan en plusmedlemskab på Saxo, og så kostede den lige pludselig ikke lige så meget. Og så følte jeg, at det var en god mulighed for at vælge den flotteste af dem. Og jeg synes simpelthen, den er så smuk. Ja, og jeg har læst den, fordi vi skal faktisk mødes i morgen og snakke om den. Og wow, altså, jeg har jo kun læst 2 af hans romaner før, og det var Neverwhere, The Ocean at the End of the Lane. Og jeg tror ligesom, jeg havde, jeg ved ikke, fundet ud af ham som forfatter, eller forstået ham. Jeg troede ikke, at han ville kunne overraske mig igen. Men det gjorde han virkelig i Stardust. Altså, hold da op, den er så smuk, så flot, og så... Den tog mig virkelig med storm. Virkelig, virkelig magisk bog. Og jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med min læsegruppe om den. Det var faktisk de bøger, jeg har fået købt. Så det er jo ikke så frygtelig mange alligevel, i forhold til det måske hen over de sidste 2 måneder. Men det er virkelig rart at få læst nogle af de bøger, som jeg har haft til at stå og vente på mig i så lang tid. Det er også okay at købe bøger, så hvis man har lyst til at købe en bog, og man har råd til det, så skal man jo bare gøre det. Og nu hvor jeg tager til London her på fredag, så regner jeg også helt klart med, at jeg skal have nogle bøger med hjem. Jeg har blandt andet set på Penguins nye serie med sådan, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, Black Classics, tror jeg, som koster 80 pence. Og det kan jeg slet ikke. De er så fine. Og det er sådan en hel serie, jeg ved ikke, hvor mange der er, men de er nummereret, og jeg skal helt klart ind forbi et sted, hvor man kan få dem og udvælge mig nogen. Hvis I har læst nogle rigtig gode bøger for nylig, så må jeg meget gerne skrive det i kommentarfeltet nedenunder. Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I læser, og om I har nogle anbefalinger. Ja. Eller hvis I har anbefalinger til at få læst ud på af de bøger, man har til at stå. Ja, men jeg håber, I får en rigtig god, hvad er det i dag, onsdag. I kommer nok ikke lige til at høre mig for mig her de næste par dage, hvor jeg er i England. Men jeg vender nok tilbage med en ny book haul, efter jeg kommer hjem, fordi jeg har nogle bøger med.